Hej og velkommen til den her DIY. I dag skal vi lære at knytte en nøglering. Det man skal bruge er noget pap, noget tape, noget rundt man kan tegne efter, det kan også bare være en passer, noget garn i forskellige farver, hvis man vil have en spændende effekt, og noget at lave et hul med. Jeg bruger en skruetrækker, og så en saks og en blyant. Jeg starter med at lægge pappet, så jeg kan tegne en cirkel på det. Jeg har egentlig bare brugt noget genbrugspap, altså det synes jeg er en god idé, for det skal alligevel bare smides ud bagefter. Jeg tegner en cirkel med en blyant, og så klipper jeg den ud. Sådan rimelig, sådan, hvad kan man sige, lige, så det ikke har sådan nogle skarpe kanter. Men altså, den behøver ikke være helt perfekt rund. Det kan jeg bare godt lide. Jeg vil i øvrigt også lige undskylde for, hvis min stemme lyder lidt snottet. Jeg er en lille smule forkølet, som alle andre, men ja. Når jeg har lavet cirklen, det er faktisk lidt, altså... Den skal ikke være for stor, den skal ikke være for lille. Jeg har lavet den størrelse, men det er ikke vigtigt, hvor stor den er. Men det er nemmest at have den sådan okay stor. Så skal man lave et hul i midten. Og det er meget vigtigt, at man lige spreder sine to fingre lidt, mens man presser skruetrækkeren igennem, så man ikke kommer til skade. Man kan også bruge en blyant eller noget andet. Jeg brugte bare lige en skruetrækker. Nu skal man klippe 8 små sådan revner i cirklen, og jeg gør det på den her måde, fordi at jeg er sådan sikker på, at der kan være 8, og at de bliver lige langt fra hinanden. Det får man den flotteste effekt ved. Ja, jeg klipper dem ikke så lange, det er bare lige sådan, der kan sidde noget garn imellem pappet. Når jeg har gjort det, skal jeg tage mit garn frem. Jeg har valgt sådan lidt orange-gullige toner, fordi jeg synes, de er vildt flotte. Og fordi det passer til de nøgleringe, jeg har i forvejen sammen med mine nøgler. Jeg tager papiret af garnnøglerne, og så skal jeg samle alle sådan farverne i en lang snor. Den er lidt svær at finde, den her. Ja, jeg skal i hvert fald samle dem, så jeg får alle farverne med. Og så til sidst skal jeg have 7, hvad hedder det, 7 ligesom snore i alt. Nu har jeg så kun valgt de her 5 farver, men så vil jeg bare vælge 2 ekstra fra den bunke her, og så bare vælge dem. Altså nu vælger jeg så den lyse og den orange, fordi jeg synes, de gav sådan en god kontrast til de andre. Det er egentlig ikke så vigtigt, hvor langt jeg er. Altså, jeg må indrømme, at jeg klippede alt for langt her, så man kan godt undgå at klippe så meget garn, men det kommer igen an på, hvor lang en nøglering man vil have. Og jo længere snorene er, jo sværere er det ligesom at få dem viklet ud fra hinanden. Så det er en god idé ikke at lave dem for lange. De sidste 2 snore skal selvfølgelig også være lige så lange som de andre 5 snore. Og det var altså kun fordi, jeg ikke havde andre farver, der lige passede til, at jeg valgte at tage de samme 2 gange. Men man kan jo gøre det med alle mulige forskellige farver og alle mulige forskellige variationer. Men jeg synes, det er en god idé at holde sig til sådan en tykkelse garn, så man ikke blander for mange tykkelser. Det kan selvfølgelig også give en flot effekt, men jeg synes, altså for at få en jævn nøglering, så er det en god idé at vælge nogen, der er lige tykke.
nu skal jeg have garnet igennem det her lille hul, og det er en god idé lige at, sådan at dreje garnet, og så folde det, og så stikke det igennem, fordi så er det mindre ujævnt, når man hiver den igennem. Så skal det hele vejen igennem, og så, ikke hele vejen igennem, så skal det en lille smule igennem, og så skal jeg have bundet en knude, og det er ret vigtigt, at den her knude bliver sådan stram, så den holder nøgleringen lukket, for ellers så hvis den går op, så går hele knytningen også op, og så er den ligesom ødelagt, kan man sige. Jeg binder en knude, og så tager jeg noget tape for lige at holde det fast på pappet, fordi det kan godt være lidt svært at få den til at sådan blive ordentlig i starten, fordi at den er så løs. Altså det er egentlig ikke så vigtigt, hvordan der tape sidder på. Man kan også bare holde det, hvis man ikke gider på tape på. Men jeg synes egentlig, at det var en meget fin måde lige at få det til at sidde fast, uden at man skal tænke for meget over det. Nu skal jeg så tage de forskellige snore og putte ind i de forskellige revner i pappet. Jeg håber, det giver mening, ellers er det nemt at se her, hvordan jeg gør. Det har egentlig også lidt at sige, hvordan farven er placeret, sådan i forhold til, hvordan det kommer til at se ud. Jeg har ikke sådan rigtig sådan opskriften på det, men jeg synes, det er fint at sådan blande farverne lidt, så det ikke bliver de samme ved siden af hinanden. De samme farver ved siden af hinanden. Men det skal bare fordeles sådan en i hver revne, og så passer det med, at der er en, der ikke sidder. Altså, der er en revne, der ikke er garn i. Når man har gjort det, så skal man starte med at kigge på toppen, som jeg gør her. Og den skal være uden garn, og så tæller man 3 ned. Og så tager man den snor, holder fast på knuden, og så tager man den op i det tomme hul. Og så vender man den om, tager 3 gange ned, og putter i det tomme hul igen. Altså når man lige har gjort det nogle gange, så behøver man ikke at dreje den. Men det er vigtigt, at det er 3, hvad kan man sige, man tæller 3 ned fra hullet, og tager den snor op i hullet igen. Hele tiden. Så man bliver egentlig ved, det er faktisk super nemt, men jeg synes det, altså, det kan selvfølgelig være lidt tricky lige at få det til at passe sammen. Men nu tager jeg faktisk det her tape af allerede igen. Men det er fordi at jo længere tid man knytter den her nøglering, jo længere bliver den også, og så kommer tapen til at sidde i vejen. Så jeg tæller 3 fra den tomme del af pappet, og så tager jeg den snor hen i den. Jeg håber, det giver mening. Jeg synes, de her nøgleringe er super fine, så bare lige at have sammen med nogle andre nøgleringe, fordi den er jo egentlig ret lille i sig selv, men jeg synes, man kan nemt lave nogle fine variationer med flotte farver og mønstre og sådan noget. Og jeg synes, det giver sådan en fedt lille sådan spræl til ens nøglebult, og også bare noget, man kan kende den på. Man kunne i princippet også lave det her til et armbånd, men altså, jeg har bare lige valgt at gøre det til en nøglering. Og som man kan se, så bliver jeg bare ved med hele tiden at tage den tredje snor i det tomme. Så jeg tæller 3 ned, så tager jeg den op i det tomme hul. Man kan faktisk se sådan, når man vender pappet rundt, så kan man faktisk se, hvor langt man når. Altså, det er egentlig ret sjovt at sådan følge processen, synes jeg.
hvis man vil, kan man faktisk også sætte perler på, på nogle af snorene. Sådan, og så, altså, hvis jeg nu fx ville sætte en perle på den næste snor, så gjorde jeg det nu, og så tog jeg en perlen helt ned til knuden, og så kørte jeg ligesom den snor, jeg skulle bruge over i den anden på plads som nu. Og så eftersom de andre sådan kommer oveni, så vil perlen komme til at sidde tæt og fint fast på nøgleringen. Og det kan også give en virkelig fin effekt. Og den tredje snor i hullet. Og den tredje snor i hullet. Altså det eneste problem med det er, at snorene de virkelig hurtigt vikler sig ind i hinanden. Så det er en god idé lige at sådan redde dem ud en gang imellem. Eller så lad være at tage så lange snore, som jeg har gjort her, og så gør det lidt nemmere for en selv. Jeg synes egentlig, at det her projekt det er så fint, fordi det er noget, man så nemt kan give sig til. Det kræver ikke særlig mange sådan materialer. Det kræver bare, at man har lidt tid, og man kan sagtens lade det ligge. Man er ikke sådan nødt til at arbejde videre på det, når man først er gået i gang. Man kan sagtens lade det ligge sådan til dagen efter, eller senere på aftenen, eller sådan noget. Det synes jeg er rigtig dejligt. Og den tredje i hullet, og den tredje snor fra hullet ind til hullet. Så kan man se her, den er faktisk allerede ved at blive sådan rimelig lang. Jeg tænkte faktisk også, at det kunne være super flot at lave måske tre af de her, som er ret lange. Og så flette dem og bruge som en nøglesnor, altså sådan en, hvad hedder det, en keyhanger eller sådan noget, hvor man ligesom hænger den rundt om halsen, så den er nem at finde og ikke bliver væk. Men det er jo i hvert fald bare en lille idé. Igen, jeg undskylder for min meget hæse og trælse stemme. Og igen den tredje op til det tomme hul, og den tredje op til det tomme hul. Altså, når jeg siger den tredje, så er det meget vigtigt at sige, at det er fra det, der er tomt. Det, altså, den sprække, der er tomt til start med, så tæller man tre ned, som er her, og så tager man op. Og så det næste tomme hul, der tæller man tre ned. Og det er egentlig ret vigtigt, at man tager det fra den samme ligesom, vinkel alle gange, så man tæller tre ned til højre hver gang, eller tre ned til venstre hver gang. Det bestemmer man selvfølgelig selv. Men det er bare vigtigt, at man gør det samme hele tiden, så det ikke bliver ujævnt at se på. Nu er jeg sådan rimelig tilfreds med længden på den her, så jeg
Jeg gør lige en lille smule mere for lige at være sikker på, at knuden den ikke altså ødelægger længden, fordi det kan godt gøre den lidt kortere, når man binder knuden. Men jeg vil sige, at den er nok omkring 10 cm eller sådan 8-10 cm, så synes jeg, den er god. Så nu holder jeg knuden og på den anden side af pappet på nøgleringen. Så holder jeg rigtig godt fast, så den ikke går op, mens jeg hiver alle trådene væk. Så tager jeg fat i den, og så hiver jeg den igennem. Og så er det meget vigtigt at holde fast på den, for ellers så går det altså virkelig nemt op. Og så fordi jeg gerne vil have den i mine nøgler, man kunne også jo som sagt bare lave den til et armbånd. Men så tager jeg den, så finder jeg ligesom den nøglering, jeg gerne vil sætte den fast i. Så tager jeg den igennem der, og så binder jeg en knude, og det er igen meget vigtigt at holde fat i det, i sådan knytningen, så det ikke går op. Så binder jeg faktisk, jeg tror jeg binder en dobbeltknude. Ja, det gør jeg. Det er i hvert fald godt at få den sådan rimelig sikker. Hvis man vil have den endnu mere sådan sikret, kan man putte noget stoflim på knuden, for at man er sikker på, at det holder. Jeg binder en rigtig stram, god knude. Og så klipper jeg. Og her kan man så se det endelige resultat. Jeg synes, det er rigtig fint at tage nogle farver, der måske allerede passer til de nøgler, man har, eller et eller andet. Men det er jo op til dig. Jeg håber, I kunne lide den her DIY, og tusind tak, fordi I så med. Det er jeg rigtig glad for. Og have en rigtig dejlig dag, og så ses vi igen en anden gang.